man en vand, mand? Yes. Trickster, kunne altså ikke finde på at Yes, vi fjerne tager mit en mango War til 8-0-0. mig. Det er standard. Så han spiller du på Jero? Første runde. Okay. Nej. Standard railer. Hvad laver ham der? Yeah, free kill. Det gør du. Det gør du. Jeg knifer ham lige, så han ikke kommer op. Op. Nej, der godt kunne drikke en god kop kaffe. Mango, Skal jeg respawn alle dem, der blev free kill? Nej. Mango, Nej. du skal ændre dit navn til, ikke med E, du skal ændre det til med Ø, så det hedder Trykster. Ordentligt flyt. Hvordan er det med at finde det der skide billede inde på nettet? Ordentligt Du flyt. søger bare efter på finding a camera sniping. Kill him. Det søger du bare efter, jeg skal nok Vi skrive kom det i ind chat. for live range. Yep. Skriv det der, søg på det der i, på Google. Der skal godt nogle løber på ting. Jeg har så kun 30 minutter tilbage. Giv mig 2. Lol. Andersen, han kaster en nade, dude. Lol, lad være med at skyde på mig, hvad laver du? Men du må gerne sgu lidt ned til Du din må mic. ikke give mig våben. Konrad, du må ikke Dreng, give mig jeg våben. kommer medic. Skyd på mig en gang, så slap. Kæft, den dum. Freak eller hvad? Dreng, jeg ved godt, I er blevet free-attacket, ikke? Men det kan også godt være, at det var en free-killer. Vi har fjernet ham, og sådan det. Så bare vent til næste runde. Tukster? Vi ser hvem der er hurtigst til at gøre den her mester. Ind på live range, så I dør. Ja. Vil I overgive? Vil I Ja, overgive? ikke overgive. Bare drop jeres Hashtag, vi har en cheat, der ikke kan regler. Lol. Vil I overgive? Ordentligt flyt. Overgive. Hvad er der? Du skal overgive. Overgive dig, drop din guns, kom ned og crouch foran trappen. Vil du gerne have et ordentligt flyt gennempenetreret igennem dit røvhul? Vil du gerne dø? Så overgive dig. Nej, hold op med det. Last request activated. Du må ikke være deroppe. Er vi ikke snart i gang med en ny runde? Ha! Alene Hvad har du valgt, mand? mod 5 CC'er. Jeg nakker jer for grovt. Det hedder for groft. Nej, det er for grov. Du er et grovflyt. Ordentligt flyt. Trolololol. Hvad betyder det her? Stop. For helvede. Jeg bruger bare det spray på sidst. Jeg bruger bare spray på Ja, ja, sidst. fint nok.